Hvem er det? Hvem er han? Hvem er den søde dreng derinde? Hvad? Se. Ja, du er sød, Simmers. Det er du. Hvem er han? Han da. Fyldte du lige næsestiver der? Ja. Ja. Ja, det er sød da. Det er han. Ja, det er jo fint. Ja, vil han mane til dig? Er han det? Ja, han er lige så vild, som du er. Ja. Det er godt, Simmons. Du er bare fantastisk.